Hvordan fanden gjorde du det? Jeg har dem, de var inde i ballonen. Det er helt vildt. Ja, det var ret smart, ikke? Jeg bruger det. Nu laver vi noget, der er helt vildt. Sådan så, at man kan sidde og tænke, det var lidt vildt. Det gælder også på diagonalerne. Skrå. 11, 22, 33, plus 14, det giver 47, 8 nede i hjørnet, 55. 13, 27, 12, 32, 23, det giver også 55. Kigger man lidt nærmere på den her tavle, og lige studerer lidt. Så ja. Laver du sådan nogle små cirkler, så kører du den ned, og så sætter du den oven på det ord, du har valgt at tænke på. Okay. Har du gjort det nu? Ja. Ja. Jeg har også sat min pegefinger på et ord, og jeg har også reddet en side ud og reddet og frem og tilbage. Okay. Nu vender jeg mig om. Så vender vi os begge to om. Jeg har min pegefinger en lille smule over din, så du ikke kan se, hvad jeg har valgt, men jeg skal nok være med at flytte din finger. Er du med? Du vender dig om nu. Innovation. Det var imponerende. Fordi de kan se ind i fremtiden herovre. Det er på den måde, de hjælper kunderne bedst.